Kraften. Det bliver godt, det her. Jeg ser I to, måske de to sidste i landet, jeg ved det ikke, der endnu ikke er blevet udnævnt til H.C. Andersen ambassadør. Men vi er ikke mange tilbage. Jeg traf en fynbo lige her uden for Horsens Nye Teater, der... Jeg ved, han var fynbo, det kan jeg se, han er samme hårfarve som Bent Bentsen. Og det er noget, de kan købe over på Fyn. Og han sagde, at han forstod ikke, at jeg samtidig blandede så meget politik og sådan noget ind i det, jeg laver. Jeg prøver på at gøre det så lidt som muligt, men det sker da. For som han sagde helt ærligt, der findes jo reelt ikke svage grupper i Danmark mere. Det kom bag på mig. Og så han siger... Prøv at nævne en. Kender det, når man ved indlysende, at der er masser af eksempler, man kan nævne, så kan man ikke komme på nogen. Det kunne jeg ikke. Så hvad så med det hold, vi sendte til Bruxelles sidste år? Det var der ikke ligefrem, hvad jeg ville kalde den. Det var der ikke nogen festpatrulje i hvert fald. Man kunne godt se på dem, at de var... De vidste godt, de var valgt fra på en eller anden måde. Hvis jeg skulle nævne en rigtig svag gruppe, så tror jeg, jeg vil nævne de anonyme. De anonyme, de skriver breve til mig. Sure breve en gang imellem. Der er en, der har skrevet flere breve til mig. Han påstår, at vi har gået i skole sammen. Og hvis det er tilfælde, så ved jeg godt, hvem han er. Jeg kan kun gå i skole sammen med en, der var så skvatte, at han kunne blive anonym. Og som man siger, du tør jo ikke engang at lave grin med Mærsk McKinney Møller og SF. En lidt sjov konstellation, men det tør jeg faktisk godt. Mærsk McKinney Møller kan jeg ikke få noget sjov ud af, det har jeg ikke evner til, det har jeg heller ikke hørt om andre, der har. Men SF, det går jo rigtig godt. Og det går bedre og bedre over for os. Det vil jeg begynde med. Jeg har en bror, der har haft mange kærester gennem årene. Og det er altid sådan, når han er gået fra... Et forhold til andet, uden at der har været en mellemliggende periode, hvor han var alene, det egner han sig ikke til. Han er meget kontaktsøgende, og han er meget tryghedssøgende. Og de tryghedssøgende, dem kan man jo altid kende, fordi de går med munden så sjov. Sådan. Det er modermælken, der trækker. Og det er da klart, når han så skal gå så hurtigt fra et forhold til andet, så kan det godt samtidig komme til at gå ud over kvaliteten, og det gjorde det også. Jeg kan huske, den mest aparte, han kom med, det var, hun var som sød nok. Hun havde sidelæsp, men det var egentlig mig simpelthen, synes jeg. Og så havde hun altså hår så fedt, at jeg troede i lang tid, det var en kalot, hun gik med. Og det var ikke noget, der skulle gøres grin med. Jeg kan huske en aften, jeg sagde til min bror, jeg skal da lige lov for at få sat frityren i aften. Han blev så sur. Det lægger man slet ikke mærke til sådan noget, så han. Det er bare ydre ting. Elsker dig og elsker dig både ja og nej. Vel nok mere ja end ligefrem nej. Ja, hvad skal jeg sige? Jeg vil ønske, du ikke har spurgt. Elsker de sådan et voldsomt skrummelord. Du skal kun være glad for, at jeg er ærlig med det her. Vil du gerne, jeg fylder dig med løgn? Nej, nu skal du lade mig snakke ud. Jeg vil egentlig godt lige forklare. Nej, det har intet at gøre med dit hår. Du har dejlig hår, det er fedt, og hvad så? Hvad så med mit ej, det er næsten helt faldt af. Det er kun ydre ting, bare ydre ting. Men elsker jeg voldsomt skrummel ord. Hvis vi skal snakke om kærlighed, så lad os bare det. Så er der ting, der ikke er værd at nævne. Der er ting, der ikke er ord for, når man taler hjertesprog. Og det er de ting, der ikke er værd at nævne. Du har nu bedt et stik en øjne, men skidt at være med det. Dit hjerte er det rene pure guld. At de fleste vil nok have skjult det med en lidt smule make-up. Men igen, ydre ting. Du griner som en hest, skønt humor har du ikke. Din mund står altid åben, men hvad har det at sige? Det er kun ydre ting, bare ydre ting. Men elsker jeg voldsomt skrummel ord. I kærlighedens lys
er der ting, man slet ikke ser. Man siger jo også, at kærlighed gør blind. Som nu din gule tænder, jeg ser dem faktisk ikke. Jeg mærker heller ikke din dårlige ånd. Det samme med den dråb, der altid hænger i din næse. Jeg forsikrer dig, jeg ser den ikke. Og nu står du så og graver med en hårnål i dit øre. Men igen, ydre ting holder ikke for mund, når du skal hoste eller nys. Smasker som en gris, og du er medlem af SF. Det er kun ydre ting, bare ydre ting. Men elsker jeg voldsomt skrummelord. Tak skal I have. Det er mærkeligt, for vi havde faktisk besluttet, inden vi gik i gang med den her turné, at min bror skulle ikke fylde noget i år. Og det gjorde han heller ikke i starten. Nu har han sneget sig ind, nu har jeg allerede nævnt ham. Fordi der er så mange møder, der spørger til ham, hvordan går det med din bror? Også folk, der slet ikke, jeg slet ikke kender. Og jeg må sige, jo tak, det går efter omstændighederne godt. Han er ikke nogen stærk mand mere, det kan man ikke sige. Han er kommet til hele sit liv ikke at bruge sin krop til noget som helst. Så ved vi jo, hvordan pæreformen breder sig. Hans åndedræt er blevet lidt kort, for han har aldrig belastet det nogensinde. Han har siddet mig ned hele sit liv. Det kan man især se, når han rejser sig op. Så er sådan lidt Ninja Turtle over ham. Men nu er de også begyndt at dyrke motion, ham og hans kone og hendes bror i øvrigt. Og de dyrker en motionsform, som mange gange kalder lidt på smilet, men det er ikke rimeligt. Jeg synes ikke, vi skal grine af det, fordi der er så mange, der har glæde af det. De går stavgang. Og jeg skal nok indrømme, jeg var slem til at kunne finde på meget sjovt at sige lige i starten, men så var min svinde sagde, det skal du ikke tage at gøre, fordi for det første har din bror meget glæde af, for det andet har du aldrig prøvet det, og derfor kan du ikke udtale dig om det. Og det kunne hun jo ret i. Jeg fik lov at prøve det en dag, hvor jeg var hen ved dem, og der skulle de ud og gå, og der var hendes bror Kurit ikke dukket op. Så hans stave, de stod ude i gangen, og så sagde hun, nu kan du låne Kurits stave, så kan du prøve det, så kan du udtale dig bagefter. Og det var rimeligt. Vi gik en tur, rigtig frisk tur i øvrigt. Vi ikke gået ret langt, så gik vi i takt, ligesom soldater. Jeg kunne næsten ikke være med at synge, vi er børn af sol og sommer. Og jeg kunne mærke med det samme, det her, det er godt. Det er virkelig, det løsne blodet kom i omdrejning, og der blev mere luft, og jeg tænkte, jeg vil aldrig nogensinde grine af det her mere, for det er alle tiders. Vi gik en frisk tur ind igennem byen, og da vi kom forbi farvehandlerens butiksrude, så kommer jeg lige til at kigge ind. Der sluttede festen, kan jeg da godt sige. Det er godest. Så var jeg tænkt, nej, så hellere dø tidligt da. Men det er der sådan nogen mener, og det er også for sent for mit vedkommende nu. Men jeg kom hen til min bror en dag. Jeg skulle vel egentlig bare hen og låne noget printerblæk. Og de stod og skulle og gå stavgang, de stod og ventede på Kurit. Siger min bror, hey, kom lige ind, der er faktisk noget, jeg skal snakke med dig om. Så satte vi os ved bordet, køkkenbordet, han sad lige over for mig. Så kunne jeg se, han gjorde noget mærkeligt noget med sine øjne. Han stirrede rytmisk på mig. Sådan. Det var så mærkeligt, lidt uhyggeligt faktisk. Jeg tænkte, du godeste, nu har han fået noget med øjnene også. Og i det samme, så kommer Kurit ind, og min bror siger, sæt dig lige lidt, Kurit, der er noget, vi lige skal snakke om. Så kunne jeg se, han gjorde lidt det samme. Selvom det var lidt svært at se ved ham, fordi han stirrer lidt i forvejen. Han har sådan, det hænger sammen med, han har også meget, meget stor adamsæble. Jeg har lagt mærke til, at dem, der har det der voldsomt store adamsæble, de har også tit noget med at stirre. Det er noget, der knytter sig til det samme gen. Det er meget, egentlig meget mærkeligt. Han har sådan en adamsæble, der farer op og ned. Altså, hvor langt det går ned, det ved vi jo ikke. Men det kan være væk rigtig længe engang mellem, når det er ned. Og så er det ned og vende, så kommer op igen. Og jeg tror nok, når det er i den øverste position, hvis han så åbner munden, så kan man godt se det ind igennem munden. Men han sad faktisk også sådan og stirrer lidt. Så siger jeg, nu er I nødt til at sige, hvad det er, I gør med jeres øjne. Nå, det, siger min bror, jamen det er fordi, de laver nogle knibeøvelser. Fordi det har vist sig at være vigtigt, at mænd laver knibeøvelser af hensyn til at forebygge prostata senere i livet. Det er noget Kurit er kommet med. Det, han er ansat i den kristelige fagbevægelse, og der arbejder de med sådan noget om morgenen, inden de går i gang. Og som man sagde, det er sådan en nem ting at gøre. Man kan gøre det
I bilen, i biografen, alle vejen kan man lave de øvelser der. Og jeg kunne så tilføje jer op på talerstolen. Jeg så, hvor statsminister var i gang med noget en dag. Og han gør det som mænd også endda, når han holder... Når han holder nytårstalen, har jeg set ham gøre det. Det er fantastisk. Men det var nu slet ikke det, jeg var inde på. Min bror, det har han snakket med mig om, det var, at han skriver alle tekster til The Teflons, deres duo. Og de bliver mere og mere ens. Og der har han så læst om en fransk digter, der tager udgangspunkt, når han digter, i den der tilstand, man er i lige når man vågner. Man er sådan helt let, næsten vægtløs, og tankerne de farer fuldstændig ubesværet rundt, og alt virker overskueligt og nemt, indtil lige man rejser sig op. Men... Og franskmanden der, han skrev så alle sine første tanker ned, og dem digte han ud fra hele dagen. Og det ville min bror så godt prøve. Han har købt en lille båndoptager, en diktafon, som han starter som det allerførste om morgenen og lægger på hovedpuden, så ligger han og mumler der ind i de første tanker, han har. Og så sagde han, hvad synes du om det? Jeg vidste ikke, hvad det er. Jeg måtte gribe til det gode danske ord. Spændende. Det er et godt ord, det kan man bruge til alting. Når ens nabo kommer over og siger, vi har besluttet os til at få nye tagrender. Spændende. Der er vel næppe noget, man er mere ligeglad med i hele verden. Men det er et godt ord. Spændende, sagde jeg. Og så gav han mig båndet med hjem, så jeg prøver lige at lytte på det. Og se, om du synes, der er noget, der kan bruges. Og jeg vil godt så prøve nu at spille sådan en lille udpluk, et lille stykke poesi. Jeg må sove med åben mund. Jeg tør langt ned i halsen. Ja, helt tør kan jeg selvfølgelig ikke være. Jeg kunne godt spytte, hvis det skulle være. Jeg vidste, om toilettet er ledig. Jeg gider ikke stå op før i hvert fald. Hvordan er den flue kommet her ind? Man skulle nok sætte flue net op. Nu har jeg været godt med en radio ved sengen. Det er der jo også mange, der har. Jeg har selv haft engang en klokradio. Men man skulle have briller på for at indstille den. Det var træls. Hvad er det? Løg? Så har jeg ikke fået børst tænder i går. Så har det siddet lige sin frokost i går. Jeg fik vi en opvarmet mørbrødbøf. Det der drengene fra Angora. Det er godt nok under lavmål der. Hold op en kæmpe bus, mand. Det må være dannet, mens man sover. Kan vi vidste, om kvinder også danner bussemænd, mens de sover? Nå, nu er toilettet lige, så tror jeg jo nok. Jeg havde en fantastisk oplevelse sidste år, og at jeg fyldte år, og det gør man nu hver år. Men sidste år, der fyldte jeg så mange år, at jeg pludselig blev gammel lige i et hug. Det er spændende, det kan jeg godt sige. Naboer og venner kom ind med flasker, og en gammel ven, jeg har, kom også og sagde, jamen så tillykke med dig. Så er du også ved at kan se til enden af. Det er jo sådan lidt ufestligt, kan man sige, men så sandt, så sandt. Og en helt ung fyr, der er kommet i mit hjem, siden han var dreng, han stod pludselig og så på mig, som om det var gravballemanden, han stod overfor. Og snakke højere, end han plejer også. Tillykke med det, sagde han. Og på et tidspunkt, så var han sagde, har du tænkt over, hvor gammel du kunne have lyst til at blive? Og det har jeg jo ikke, for det kommer an på så mange ting. Jeg har selvfølgelig sat nogle parametre op for mig selv. Hvis jeg skulle komme dertil, at jeg for eksempel ville blive himmelhenrykt for at få en Weber's kuglegrill, så ved jeg ikke rigtig. Så går man vel egentlig bare og fylder lidt op. Et hobbyrum kommer man jo nok ikke udenom. Men jeg vil ikke have en af de der værktøjstavler, jeg ved, hvor der er sådan at tegne udenom værktøj. Det holder altså ikke. Ja, de synes, det var sådan for de allermest senile. Sådan. Jeg kan se sådan, I står med en hammer der. Det går jo ikke. Men det jeg nødigst vil, det er at komme dertil, hvor man ender i den klub, som mange af mine jævnaldrende gjorde der egentlig for længe siden. Hvor de per definition hader alt, hvad unge mennesker gør.
Jeg ved ikke hvorfor, men det er der nogen, der gør. Altså virkelig hader alt, hvad unge gør. Og også især hader, når unge mennesker opfører sig tåbeligt og glemmer at tænke på, at det er jo det, unge mennesker skal. Det er deres opgave her i livet. De skal opføre sig tåbeligt. Der er kun grund til at være nervøs, når de ikke opfører sig tåbeligt. Så er en, der sagde efter valgkampen, nå, men så må det da have glæde dig at se dem der, de der unge mennesker, der stod bag ved Fogh og Lykketoft med sådan nogle balloner. Det er jo ikke tåbeligt på den måde, mener altså. Det er jo tåbeligt i tredje potens, det er slet ikke det. Jeg tænker mere på, kan I huske, da vi havde orkanen her for ikke så længe siden, der er TV2 jo stillet en ret høj, tynd reporter an inden på Rådhuspladsen. Han kunne slet ikke stå fast i det der blæsvejr. De stillede ham der, hvor det blæste allermest. Og så stillede de om til ham hele tiden. De har selvfølgelig også synes, det er så sjovt ud. Det var ustandsigt, sagde vi. Vi stiller nu om til vores reporter på Rådhuspladsen, for at se, om han var blæst væk, eller hvad. Men han stod og svejede der, var helt på, og vi kunne slet ikke høre, hvad han sagde, fordi det blæste så meget. En gang imellem kunne man lige høre, det var noget med, det blæser helt utroligt. Det var jo det hele handler om. Så stillede de om til deres reporter på Storebælt. Kvinde, nydelig i øvrigt. Også nedover. Men de har fået hende stille an, så hun havde voldsom modvind. Og det klædte hende ikke rigtig. Der var blevet lidt øf over hende, synes jeg, som hun stod der. Og så sagde hun, ja, broen er jo stadig lukket. Men for et øjeblik siden kom der en ældre kadet kørende over med tre unge mænd i, der trodsede forbuddet. Så tænkte jeg, sådan. Det er jo det, unge mænd skal. Den bro skulle have været helt pakket med ældre kadetter, der kørte over. Der var kun én, men det var da godt, de kom over i hvert fald. Og jeg synes bestemt, at de skulle fremhæves på en eller anden måde. Her i et eller andet. Ja, i hvert fald et H.C. Andersen ambassadør, og det kunne de godt blive, men det batter ikke rigtig noget. Men også noget Dannebrogs noget. Når man ser på, hvem der ellers får, så kan de skide også godt få. Der bliver delt ud med rundt hånd. Og jeg synes, det kunne være så fint, hvis de har sådan et hængende hjemme på vægen, når de bliver gamle, og deres børnebørn kunne sige, jamen bedstefar, hvad har du fået den der for? Det var en gang, vi trodsede forbud mod at køre over Storebælt. Det er da ikke så dårligt. Det er da bedre, end hvis de samme børnebørn har sagt, vi så en gammel tv-program for valget 2005. Var dig, der stod med de balloner, bedstefar? Men jeg har skrevet en sang om det. For en gang imellem, så må de jo stille sig selv spørgsmål. Hvorfor hader vi egentlig alt det, de unge gør? Og så har jeg sat den til en Dylan-melodi, for jeg synes, det er også fra Dylan-generationen, der har problemet nu. Og det er noget med, at vi har vendt os til at være unge i så mange år, at det er svært, at der kommer nogle nye, der vil gøre krav på titlen. Og de forstår det jo slet ikke. Vi var meget yngre end dem og sådan. Så er der også en, der siger, det siger du bare, fordi de unge, de er pænere end jer. Nej, det ved vi da godt. Det skal de også være, og det er helt rimeligt, fordi de unge, der har brug for at være pæne, vi andre, det kan være fuldstændig ligegyldigt. Hammerne lige godt. Vi har været. Men lidt forfængelig er man alligevel. Den anden der var der en uge bagved, der sagde til mig, ved du hvad, du skulle få sådan en halskæde. Og jeg tænkte helt alvorligt på en halskæde. Det kan da godt ske, det vil virke kægt og på en eller anden måde interessant, spændende måske lige frem. Og så sagde, så skal du have sådan en lille sten i. Så hvad skal det være for en sten? Jamen, det skal være en mindesten for at mindes, hvor halsen har været engang. Jeg ved ikke, om man kan sige sådan noget humor, men nu er vi synger den her, og jeg synger et enkelt vers af Dylans original, sådan at vi ligesom bliver tunet ind på den. Ain't no use to sit and wonder why, babe, if you don't know by now. It ain't no use to sit and wonder why, don't matter anyhow. When the rooster crows at the break of dawn, look out your window and I'll be gone. You're the reason I'm traveling on, don't think twice, it's all right. Hvorfor hader jeg alt, hvad de unger? Deres tåbelige føren sig frem. Deres kæften op, deres her kommer jeg. Og deres tro på, at alting handler om dem.
De tror, de kan spille, de tror, de kan synge. De aner ikke, hvad det vil sige. De kan vrikke med røven, og de kan klippe sig i skallen, og så ellers bare råbe og skrige. Hvorfor hader jeg alt, hvad de unge gør? De går rundt med det barste maveskin. Hvorfor hisser jeg mig op over det? Og deres tøj er så stramt, som det var malet på. Hvorfor synes jeg, det kommer mig ved? Det er da altid noget, det ikke er indført ved lov, at vi alle sammen skal gå i sådan noget. Okay, mit tøj er også noget stramt, skal jeg nok være ved, men jeg synes helt ærligt, det er på en anden måde. Hvorfor hader jeg alt, hvad de unge gør? Hvorfor hader jeg alt, hvad de unge gør? Også det, jeg ikke ved noget om. Hvorfor ser jeg ikke bare noget Charlie-TV? Og nu www.porno.com. Hvorfor spiller jeg ikke bare noget mere kort med de andre, der også hader de unge? Hvorfor lægger jeg ikke bare mit boliglån om og lader de unge om at pierce deres tog? Hvorfor hader jeg alt, hvad de unge gør? Hvorfor kan jeg egentlig ikke bare være ligeglad og så koncentrere mig om min havegrill? Hvorfor er jeg ved at kvæles i indestængt had? Hvorfor pusser jeg ikke bare min bil? Mennesker er pæne, så længe de er nye, ligesom blomsterbuketter også er. Men som tiden går, så kommer vi altså ikke udenom, at der er nogen af os, der ikke lige pynter så meget mere. Hvorfor hader jeg alt, hvad de unge gør? Jeg har faktisk selv været ung engang. Jeg tror heller aldrig, at jeg vil holde op. Nu har jeg fået rigtig dejlig hobbyrum med en masse dejlige værktøj i. Der går jeg så rundt og laver en masse dårlig håndværk, når jeg ikke lige skal spise eller sove. Og det er også der, jeg går rundt ned og hader alt, hvad de unge gør. Den 5. november sidste år, glemmer jeg ikke, der havde jeg var inde og købe en pakke pomfritter, en bak, og en halv grillkylling og ekstrablad. Så er der lagt op til en meningsfuld time ved bord. Køkkenbord. Og jeg har lige sat mig, så bliver døren flået op, og både min bror og hans kone kommer ind, de er meget ophidsede, de løber op ad trappen, kunne jeg se, og helt. Og min svinde siger, ja, du kommer nok til at svare manden, ikke? Jeg vidste ikke, hvad hun snakker om, så jeg siger, slap af og sæt jer ned og tag en ordentlig lidt roligt. Og de satte sig ned, min svinde satte sig over for mig og snuppede en af mine pomfritter. Så tog hun en mere bagefter. Det er mærkeligt med pomfritter, det er som om, det er allemands eje. Det kan man bare tage af. Og jeg hader sådan noget, ikke fordi jeg nærer, jeg vil godt give en pomfrit, men ikke af dem, jeg selv sidder med. Så vil jeg købe nogen til. Det er så træls. Min bror har sat sig sådan, han ikke kunne nå dem. Han har ikke ret lange arme, hans ben er også lidt kort, men hans øjnene var meget lange, som han sagde der. Så siger jeg, hvad handler det her om? Hvem skal jeg svare? Hvad er det for noget? Så troede de, at jeg havde læst den lokale avis, Nordjyske Stiftstidende. Det havde jeg ikke den dag. Og der var en lang artikel lige skrevet af en hædersmand, en venstreborgmester op fra Pandrup i øvrigt, Flemming Jansen. Meget, meget hæderlig mand og fin. Han har allerede sagt, at han ikke vil genopstille. Så var det en artikel, han skrev, hvor han skæld du over alle dem, der har sagt noget grimt om Bush og det amerikanske valg. Og jeg har ikke sagt noget om det. Og så sluttede han med. Og så mangler vi jo bare Havsgaards vurdering. Så tænkte den skal han da ikke vente ret længe på. Hvis det skal være på den måde, hvis han ligefrem beder om. Så jeg skrev den her sang. Den har jeg tilegnet Flemming Jansen. For ellers har jeg aldrig fundet på at skrive den. Det er mærkeligt med sådan noget familieskab. Altså nu snakker om det om generne, der er ting, der knytter sig til generne, og når vi er i familie, så kører de samme gener rundt i kroppen på os, derfor gør vi de samme ting, når vi er i familie. Vi har sådan, det kan være noget med øjnene, det kan være noget med armen, vi har et eller andet, der kendetegner en familie. For eksempel min svine har noget med, og det har de i hendes familie, når hun har stillet spørgsmål, så holder hun munden åben, indtil svaret er faldet.
Det er ligesom, hun har svaret ind i munden. Det er meget, meget mærkeligt. Hun sagde, ja, for du vil da svare manden, vil du ikke? Og der kunne jeg se sådan nogle halvt tykke pomfritter inde på tungen. Det var rigtig ulækkert. Men det gør de altså i hendes familie. Hendes bror også, Kurit, han gør noget næsten tilsvarende. Han har meget højt, meget smukt tandkød i øvrigt. Rosa. Sidste år var det godt, da han blødmangel, men nu er det rosa igen. Og så han har noget med, når han har sagt noget, så synes jeg åbenbart lige, vi skal se det. Så gør han sådan her. Det er mærkeligt, det kan ligge i generne sådan noget. Til den her, der får vi lidt hjælp af en af vores gode legekammerater gennem en længere tid faktisk. Og han hedder Timo Mendes. Here we go. Og han spiller noget helt andet musik end os, noget som de bruger i Mozambique. Og når vi så sætter det sammen alligevel, så synes jeg, det bliver rigtig interessant. Nu prøver vi den lidt friske i den her. Det er hensyn til de unge. Til Ejne Flemming Jensen. Det var tiden før laksen blev billig. Det var tiden før bolig-tv. Det var længe før SF blev pinligt. Det var før vores sko blev for små. Det var før vores tæer blev for krumme. Det var før vores humor slap op. Det var før vi blev slaver af renten. Det var før Helmut Lotti kom frem. At nogen må have sat deres kryds helt langt ude i hampen. Hvordan kom Bush ellers ind i Blair? Hvordan kom Blair ellers ind i få? Og hvordan i alverden er få kommet ind i os? Det var før havkat blev til koteletfisk. Det var før vejrudsigten blev et show. Det var før de forebyggende krige. Det var før vi blev dumme af angst. Det var før hårdere ødelagde skolen. Det var før børn ikke mere måtte være børn. Det var før vi bare tog dem som gidsler. Det var længe før bubber kom frem. At nogen må have sat deres kryds helt langt ude i hampen. Hvordan kom Bush ellers ind i Blair? Hvordan kom Blair ellers ind i få? Og hvordan i alverden er få kommet ind i os? Men det var efter de puniske krige. Det var efter barbariet i Rom. Det var efter de idiotiske korstog og heksernes bulrende bål. Det var efter Napoleons vanvid. Det var efter centralismen i Sovjet. Det var efter Dachau og Auschwitz. Det var efter Vietnam og My Lai. At nogen har sat deres kryds helt langt ude i hampen. Hvordan kom Bush ellers ind i Blair? Hvordan kom Blair ellers ind i få? Og hvordan i alverden er få kommet ind i os? Hvordan kom Bush ellers ind i Blair? Hvordan kom Blair ellers ind i få? Og hvordan i alverden er få kommet ind i os? Tak skal I have. Så er der nogen, der siger, nå, han kan nok ordentligt ikke lide hverken regeringen eller Anders Fogh eller noget som helst. Det er jo intet med det her at gøre. Jeg er en stor beundrer af Anders Fogh. Jeg tror ikke, vi er enige i alle detaljer. Men jeg beundrer ham. Det er flot, det han laver. Han kan godt nok sælge varen, den mand. Og det er da en vare, som må formodes ikke at være særlig nem at sælge. Det er da fantastisk. Der kan man kun tage hatten af. Jeg synes, den her regering har gjort det godt. Første periode, der var begyndervanskeligheder. Det var meget op ad bakke for den, kan man sige. Men nu synes jeg, at der er mange ting, der tyder på, at nu er det ned ad bakke igen. Det er jo altid.
køerne foran fængslerne er jo blevet lidt længere for at komme ind og afzone og sådan noget. Men der har vi jo en udmærket justitsminister, Lene, som jo kommer op for os. Og jeg har hørt rygter om, at hun har mange fine planer for at få gjort noget ved det her. Det er jo mange spritbilister med banale 20-dages hæfte, der står og venter i over et år for at komme ind og afzone. Det går jo ikke. Jeg ved, det har ladt mig fortælle, at hun har tanker om at indføre en gradueret køreprøve, så man kan få lov at aflægge køreprøve med en vis promille. Der er jo vitterlige folk, der kan køre nogenlunde, selvom de er småfulde. Så hun får stempel i sit kørekort, godkendt til at køre motorkøretøj med op til 0,9. Det var da ikke så dårligt. Eller måske lige frem, hvis man er kommet ud og kører i en halvbrænder, så et lille blinklys til lige at sætte op på taget, sådan andre de advarer. Her kommer en, I lige skal passe en lille smule på. Og hvis det er en ordentlig kæfer, så måske lige en lille sirene eller et eller andet. Men det er jo ikke sikkert, det lader sig gennemføre. Så nok mere realistisk hendes plan om, for at få ryddet op i den kø, der er, med de der 20-dages hæfte. Spritkørsel, det skal straffes. Det skal straffes hårdt, det er klart. Men jeg ved, hun har planer om, og det synes jeg er rimeligt, at man vil give dem, der står og venter, skal ind og afzone 20 dage. Valget mellem at afzone de 20-dages hæfte, eller overvære hele rebilfesten. Det skal selvfølgelig være frivilligt, det skal ikke være umenneskeligt, det her. En af mine helt klare favoritter inden for, altså, som tv-politiker for eksempel, det er Pia Kjærsgaard, det kan jeg lige så godt sige. Jeg synes, hun er dejlig. Da jeg kom ind på hotel en dag og lukkede op for tv, og hvem toner frem, det gør Pia, og hvad siger hun til mig? At nu repræsenterer hun ikke en højrefløj inden for dansk politik mere, hun repræsenterer midten. Det er godt sagt sådan noget. Tænk at turde sige det, det er fint. Selvom man jo ikke kan lade være med at tænke på, at man bliver nødt i USA et kano med hende. Hvis man bliver nødt til at sige, hey, ryk lige ind på midten, så vil vi kendt og styrbord over lige med det samme. Men jeg havde jo selv et parti engang, som jeg havde store forhåbninger til. Egoistisk Folkeparti, det er efterhånden nogle år siden. Og jeg har måttet se det overhale indenom af virkeligheden. Alle vores mærkesager er blevet overtaget af andre. Så jeg sidder bare tilbage med nogle gamle sange, som jeg skrev. Og der vil jeg godt synge en af dem, for det er ren nostalgi, det her. For den er slet ikke aktuel mere. Er egentlig tolerant, er heller ikke racist. Det kan dem, der tjæger med beviden. Men der er kommet mon og sy fra her til land på det sidste. Og det er blevet til en så helt få med ting. Men vi er demokratisk glade, og der skal være plads til ål. Og så er vi jo skabt os som god. Det er bare træls det der med farven på dit hoved. Jeg vil have lyserøde mæsker omkring mig. Og siler mig ved, det har en pris. Så vil jeg slås for, at danske mænd og kvinder også fortsat skal sam kunne løse som gris. Jeg vil slås for, at danske mænd og kvinder også fortsat skal have sam kunne løse som gris. De kommer som de er fra vidt forskellige lag, med hvad jeg kulturelle i en art. Og det er jo så berigende og sandt en svagt. Og det gør vi se hinanden møg mere klart. Vi er høvd uvikle folk, vi er klogere end de flest. Og så er vi jo skabt os som god. Hvor træls det der med farven på dit hoved. Jeg vil have lyserøde mæsker omkring mig. Og siler mig ved, det har en pris. Så vil jeg slås for, at danske mænd og kvinder også fortsat skal have sam kulør som gris. Jeg vil slås for, at danske mænd og kvinder også fortsat skal have sam kulør som gris. For mæsker skal være helt lyserøde. De skal være hudfarve, ligesom gris. Kan ske lidt hen i retning og spars. Og i øvrigt, hvor herre bevares. Lidt hen i retning og spars. Og i øvrigt, hvor herre bevares.
Vi siger lige tak til Mendes, for han kommer tilbage igen. Jeg har en sang, som den var med i starten af turnéen, men så smed jeg den ud, fordi publikum kunne ikke lide den. Normalt plejer jeg ikke til hensyn til, fordi jeg synes ikke altid, det er sangen, der er noget i vejen med. Men her kunne publikum ikke lide den så massivt, så jeg tænkte, det går ikke, så smed jeg nu. Så skete der pludselig, at den blev aktuel. Der var for ikke ret længe siden, kunne man se på TV, en undersøgelse har vist, at antallet af svin i Danmark er steget med 1%. Altså svin i betydning øf, øf. Og samtidig så er mængden af antibiotika til svin steget fuldstændig uforholdsmæssigt vildt. Jeg kan ikke huske, hvor meget det er, 20-30, måske 40%. Det står slet ikke i forhold til noget som helst. Og det er klart, at de meget, meget skarpe og dybdeborende journalister på TV-avisen og nyhederne, de greb den der og tænkte, det går vi i dybden med det her. Og de indkaldte en svineavler til at forklare, hvad det var. Og han stod, han svedte rigtig meget. Og så spurgte de ham så, hvordan kan det være, at det ikke hænger sammen? Det er, hvorfor giver I jeres gris så meget penicillin? Og så var han sagde, ja, det er jo af den simple grund, at der er opstået en ny sygdom blandt smågrisene. Og de skarpe og dybdeborende journalister sagde, aha, nå på den måde, tak fordi du kom. Og jeg kan se ham for sig gå ud igennem porten i TV-byen, sådan her. Og så er det så sjovt, jeg har en sang her, der kan fortælle, hvad det er for en sygdom, der er opstået blandt små gris. Sådan at landmændene er nødt til at give mere penicillin, fordi det er også det, der hedder vækstfremmer. Ja, det har været forbudt i flere år. Men jeg kan den, fordi en dyrlæge kom ind i gården en dag, meget entusiastisk. Og I ved, hvordan vi har det der, hvor jeg kommer frem med entusiasme og begejstring. Det gør os helt kolde. Vi står sådan fuldstændig... Jeg ved ikke hvorfor, det kan vi ikke med. Jeg har da set mange gange op i Jørgen på Vendbohus og sådan nogle steder, uden bys folk, der er kommet langvejs frem for at underholde os og være morsomme og sådan noget. Vi bliver fuldstændig... Vi er verdens dårligste publikum, vi sidder bare her. Jeg gør også selv. Jeg ved ikke hvorfor, jeg ville ønske, jeg ikke gjorde det. Vi har slået mange ihjel derop, kan I tro. Og ham her, dyrlægen, der kommer ind, han var sådan helt op at køre. Så nu skal du godt nok høre her, nu skal jeg fortælle dig noget, det kan du skrive en sang om, og så skal du tage ud og spille den. Og jeg så siger, du kan selv tage ud og spille. Og synge. Så siger han, jeg kan ikke synge. Så alle kan synge. Så sang han lige vers af Jeg er havren. Og så kan du høre, han var så lige den undtagelse, der bekræfter reglen godt nok. Så måtte jeg gøre det, og det har jeg så, nu har jeg så skrevet den her sang. Det er... Den er sådan lidt kantet, så jeg har kamufleret den som en folkevise. For den bliver vi ikke sure over. Nu prøver jeg. Så skal jeg lige tilbage til det her lille repetition, der går igen mange gange i den her sang. Det er ikke noget, jeg selv har fundet på. Det er et lille tilfældigt udpluk af SF's partiprogram. Der tilfældigvis passer med verseføren. Det hedder lige om larm lej. Jens Hansen, han havde sendt svinefabrik lirum larum lej. Og i tusindvis af fede svin lirum larum lej. Og det var øf, øf her, og det var øf, øf der. Og det er helt utroligt, som med gyldne det giver. Men det der vist et rigtig nøje gør ved lirum larum lej. Han laver i tusindvis af svin, lirum larum lej. Og i fodret får de penicillin, lirum larum lej. Det er godt nok forbudt, og det er også skørt, men nu skal I høre, hvordan han gør. Han har nemlig fundet en fin fidus, lirum larum lej. Før de bitte gris, de kan klare dem selv, lirum larum lej. Tag han dem fra dem mor alligevel, lirum larum lej. For så kan hun jo komme i gang med at blive drægtig igen. Jo, om de alt for bitte gris, hvad så med dem?
kommer de så ligesom til at savne jer mor? Lirum, larum, lej. Jo, så får de barna i almindelig foder. Lirum, larum, lej. Og så går de maver helt i kluder. Lirum, larum, lej. Så får de bitte grisen en mavepin. Og så dør de, hvis de får penicillin. Og vup, de så ulovlig mere. Lirum, larum, lej. Og efter en par måneder godt og vel. Lirum, larum, lej. Bliver de bitte gris kø langt væk og slagen ihjel. Lirum, larum, lej. De bliver til pølser og fars og til flæskesteg. Og det æder vi så, børn og mig. Og hvem er så de største svin? Lirum, larum, lej. Tak skal I have. I ved jo godt, at nordmænd opfatter danskere som nogen, der ikke er ret gode til at stå på ski. Om det er rigtigt eller det ikke er rigtigt, så har jeg ingen mulighed for at bedømme. Men jeg kender flere nordmænd, og jeg ved, de glæder sig til sæsonen, når danskerne kommer kørende og tumler ned deres løjper. De siger, det er alle tider, det er så sjovt. Jeg har kun været på skiferie en gang selv, det var nogle få deroppe i Norge sammen med familien. Og der gik under kvarter, inden jeg var klar over, at blandingen ski og mig er livsfarlig, og det er slet ikke noget overhovedet at arbejde med. Så jeg satte bare skien væk, og så stillede mig op sammen med nordmændene. Og det fortrød jeg godt nok ikke. Nej, hvor var spændende. Bare se nordmændene, de stod der med deres store tophuer, og helt cool, som om de ikke så noget, de stod bare der. Men man kunne høre ud af deres mund. Der kom der en gang imellem lige så stille sådan, oj, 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 oj. På et tidspunkt var der en nordmand, der gav mig en albu i siden. Så pegede han diskret op på toppen af bakken og sagde, det går galt det der, det går galt. Og jeg kiggede op, der de får en dansker stablet op på nogle ski, efter de har iført ham en orange skidragt. Han lignede en vejarbejder. Nordmanden havde fortalt ham, at lige nok den farve der var fjeldsikker. Hvem vil ikke gerne være det, når man skal ned i fjellet? Og de har givet ham en hjelm på, en skihjelm på os, der samler alt kød i ansigtet her foran. Det var helt mærkeligt, fordi man tænker ikke over, hvor meget kød der er i et ansigt, før det er samlet på et sted det hele. Det ser så mystisk ud. Og så gav jeg med os et puff ud over kanten, og så skal jeg da lige lov for, at det gik ned af. Helt opretstående på stive knæ, og så i bredstående, med en utrolig fart, og han accelererer hele tiden. Og nu er selvfølgelig på grund af den der hjelm, at jeg ikke genkendte ham med det samme. Det var først, da han var lige ude for mig, der kunne sige, at det var min bror. Og jeg ved, han kan i hvert fald ikke stå på ski. Han kørte med helt lukkede øjne ned over sådan her. Der var kun ét træ i miles omkreds. Et kæmpe stort grantræ. Det banker han lige ind i, sådan at sneen drysser ned fra grenen. Og jeg tænkte, det der, det overlever en mand bare ikke. Det er utroligt, hvad man når at tænke. Jeg tænkte også, hvem skal nu synge anden stemme i Teflon og sådan noget? Der var stille længe, men så efterhånden begyndte det der bussen dernede, og vi så en fjeldsikker farve komme til syn. Og så kom han ud og stod og ømme sig. Han er virkelig slået sig. Han stod og ømme sig med front op mod os. Og så var det, at hans ski begyndte at køre baglæns. Og jeg råbte til ham, lad dig falde! Og det gjorde han også, men han har den der ekstrem pæreform, der gør, at det virker lidt ligesom, vi ved, de kopper små børn har, der bare rejser sig op hele tiden. Så han kom først i hold, da bagenden af skien, de borer sig ned i sneen. Han røg bagover, og skien stak op i luften, så lå han der. Og så var der stille lidt, og så kom min svinde op fra bakken af. Meget, meget høj grædende i øret, med skistave, men uden ski. Ned over der. Hun har også hjelm på i øret. Om der var rem her, det tør jeg ikke sige. Hun har jo det der meget, meget tunge underansigt, og jeg ved ikke, hvad det er, der sker med, når det kommer ud i frostvejr. Det er helt vildt. Det er helt fantastisk. Jeg tror, nordmændene de tabte simpelthen hagen, da de så. De har ikke set noget lignende. Men det endte med, at vi sad inde på en skadestue sammen med min bror. Han har fået blå øjne og alt muligt. Og nu sagde jeg før, der skete noget med min svigerindes ansigt, når det kom ud i frostvejret. Så skulle I godt nok se, når det kommer ind i varmen igen. Det er da
helt forrygende. Men det, jeg vil ind på, det er, at der bliver sendt mange danskere hjem hver år ude fra skisportstederne med brækket lemmer i øvrigt. Og det er en stor belastning for det danske sundhedsvæsen. Jeg ved også, hvor sundhedsminister er inde på, har nogle planer for, at der skal kunne gøre et eller andet. Blandt andet noget med, at der skal indføres regelmæssige forebyggende røntgenundersøgelser. Logikken i det kan jeg ikke udtale mig om, jeg er bare en mand fra landet, men det svarer jo meget godt til logikken i det, som vores tidligere undervisningsminister, som jeg stadigvæk synes er den skarpeste kniv i regeringens skuff, var inde på, da hun blev forskrækket over resultatet af pizza-rapporten. Den har I nok hørt. Pizza-undersøgelsen. Der har jo vist, at unge danskere mellem 14 og 15 år ikke er så dygtige til uden at lære, som finneren for eksempel. Finneren, de er nummer 1 på pizza-rapporten, når det gælder uden at lære, hvor danskere, vi er henne på den 12. plads. Hvis det gælder glæden ved at gå i skole og begejstring for at lære noget, der ligger vi rigtig godt i sving, men det er sådan nogle bløde værdier, vi kan hverken låne på dem eller noget som helst. Og der sagde vores tidligere undervisningsminister nemlig, at hendes ambition var, at vi skal op på niveau med finnerne. Spændende. Og jeg ved ikke, hvordan hun nåede op, men altså, fordi finnerne, de er kommet op ved hjælp af, at de har givet deres lærere høj status, høj løn og ladt dem uddanne på universiteter, hvor vi jo unægteligt er gået den anden vej. Det kommer vi ikke udenom. Det skulle der så rettes op på ved at indføre nogle regelmæssige tests undervejs. Og som sagt igen, logikken i det skal jeg ikke kunne udtale mig om, men jeg støtter mig op af, at de ville jo ikke sige det, hvis det var dumt. Det kan man da ikke forestille sig. I fjernsyn og alle mulige steder. Første gang jeg hørte om, det var hjemme i køkkenet. Jeg sad sammen med en gammel kammerat, der han lidt tunghører, sådan ældre end mig, så det så. Pludselig siger de ud gennem radioen, og så skal der indføres regelmæssige tests i folkeskolen. Og så siger jeg, ja, det har de godt nok også fortjent da. Jeg ved det ikke. Jeg har den sang, som jeg vil synge, det er faktisk ikke engang rigtig en sang. Det er bare en lille kommentar, som jeg synes, jeg vil komme med. Han var en dejlig dreng, en fantastisk kammerat. Stor og stærk og venlig, og aldrig sur og sart. Lidt svag i matematik, men stærk i hjælpsomhed. Og alle fedte røve gav han altid ren besked. Han var en smule ordblind, men kunne både læse og skrive. Han havde en utrolig appetit på det her liv. Han gik altid forrest, hans tanke den var fri. Han kunne have gjort en forskel, hvis ikke det var fordi. Erhvervslivet kalder, erhvervslivet kalder. Op til eksamen og lad os se, om du har noget værd. Spil af livet. Til eksamen, op til eksamen, op til eksamen og lad os se, om du har nogen værdi. Han var godt nok skuffet, han syntes godt nok, det var tyndt. At livet sådan skulle bremses faktisk, før det var begyndt. Et lille tal, et gennemsnit, angav hans værdi. Hvor afstumpe og fattigt, og ufæstligt kan det blive. Erhvervslivet kalder, erhvervslivet kalder. Op til eksamen, og lad os se, om du har noget værd. Spil af livet. Til eksamen, op. Til eksamen, op til eksamen, og lad os se, om du har nogen værdi. Spil af livet. Til eksamen, op til eksamen, op til eksamen, og lad os se, om du har nogen værdi. Jeg ved ikke, om I lader mærke til sidst her op til jul. I boghandlen, hvor mange der egentlig er begyndt at skrive deres erindringer, det er jo helt vildt. Memoirer. Det er fantastisk. Det er blomster, kan man sige. Jeg har også haft snuden i nogle af dem for at læse, hvad der. Og jeg må da sige, altså mange gange, så kan man ikke være med at tænke, det er fantastisk, at de har givet at gå og huske på alt det tynde lort. Men sådan er. Min svigerinde har skrevet sin og min brors fælles erindringer.
Ikke for at udgive dem, men fordi, som hun siger, det kan da være, at deres søn engang vil synes, at det var interessant hvordan at læse, hvordan deres forhold er. Det kan jeg ikke, det skal jeg ikke udtale mig om, det ved jeg ikke. Han er en voksen mand i dag, han bor inde i Aarhus og har studeret forskellige ting gennem årene. Det har som ikke været nemt for ham altid, en blanding som han er mellem sin far og mor. Få sin mors ekstreme tunge underansigt og så sin fars pæreform. Den har været som, det har været svært at gå og bære det rundt i Aarhus natteliv, men det har han da gjort. Han var hjemme her til jul og snakkede med ham. Sagde, hvordan går det? Jamen, han synes da egentlig, det gik meget godt. Han sagde, hvad er du gang i? Jamen, han har begyndt at studere noget astrologi. Spændende, sagde jeg. Ja, jeg er jo jomfru, sagde han. Ja, det anede mig. Men en dag så gav min svinde mig sådan en helt bundt A4-aktie. Prøv lige at læse det her. Det var et afsnit af erindringen. Og så måtte jeg gerne være meget, meget skrab i min kritik, sagde hun. Og det var egentlig meget interessant læsning, fordi det var et afsnit, der hed Knas i forholdet. Og jeg kan tydeligt huske den periode, der henvises til her. Det var en tid, hvor min bror på skammeligste vis havde forelsket sig i en fremme kvinde. Noget vi bestemt ikke plejer inden for min familie, men det var han kommet til. Og en udmærket kvinde, ikke på den måde, hun stod og står stadigvæk hen i boghandlen. Og der er sådan nogle store, alvorlige, mørke øjne. Og sådan nogle meget elegant, fine, tynde ankler. Så er der et stykke derimellem. Det er lidt svært at forholde sig til. Men det er jo nødt til at være der for at ligesom holde sammen på tingene. Ikke? Og hende, han altså forelsket sig helt vildt i. Det skal siges til hans forsvar. Det var på et tidspunkt, hvor min svinde var lidt tung at danse med. Hun, det var lige kort efter, de havde fået deres søn. Og hun brugte al tid og alle kræfter på at fylde mad i drengen. Og det kan da også nok være, at han blev tændt over af. Det var helt vildt. Det hele, det var fordi en sundhedsplejerske engang har sagt, at jeg skal lov for, at han har taget fint på siden sidst. Og så tror hun, det var fint, så fortsatte hun bare. Og det er da faktisk fortsat lige indtil nu, synes jeg. Det var lige meget, hvornår man kom, så fyldte hun mos ind i drengen. Og hans kinder var blevet så store til sidst. De nåede sammen foran munden. Det lignede rent, du sagde, en lille røv på et tidspunkt. Og det var så mærkeligt, når hun pressede en ske med mos ind der. Og han har også fået sådan, han lukkede slet ikke munden op mere, når hun kom med, selvom hun sagde lydende. Men så har hun fået sådan en tagmaskine. Hun spartlede ned i underlæben på ham. Så skulle han bare synge det, og det gjorde han så. Mos i hele fjeset havde han nogle gange. Så tog hun lige med en pegefinger og kørte det hele af, og så ind i egen mund med. Det var jo ikke bare ulækkert, hun blev også meget kraftig af hende. Men det var mens min bror var i gang med det der svineri. Han er en følsom natur. Han kom hjem til mig en aften, og så pludselig satte han sig til at græde. Og sagde, hvad er der galt med dig? Jamen, jeg kan ikke leve med alt det løgn, så. Så jeg tager dig dog sammen, mand. Voksen mand, vi har da aldrig kunne leve med noget løgn, hvad er det for noget? Han ville hjem og fortælle det til konen. Så du må da være fuldstændig sindssyg. Prøv at tænke en ballade, der bliver. Jeg rådede ham til og gå hjem til konen, se hende dybt i øjnene og sige, ved du hvad, skal vi to nu ikke tage den her for så bare se fremad? Det er en rigtig, rigtig god metode. Det var også den, Anders Fogh valgte på i øvrigt. Og det er så sjovt at læse, at det han også gjort. Han var kommet hjem, stod der i øjenringeren en dag og havde taget om hende. Så godt han kunne have de der korte arme. Og havde givet hende kys og sagt, skal vi to nu ikke bare se fremad? Og det gjorde de så. Han har selv fortalt, at lige nøjagtigt det der, det betyder vendepunkt i deres forhold. De kom tættere på hinanden, sagde han. Det gav sig udslag i, at de begyndte også med noget unisex og sådan noget, at gå i samme tøj. Om så er det nattøj, så er det samme nattøj. Det har jeg set en morgen, jeg var henne og skulle sige noget til dem. Når min bror har købt en gang, og han har hørt, at striber slanker. Men så har han glemt, hvad vej de skulle vende. Og det var helt galt. Da jeg så dem, de stod ved siden af hinanden ude i køkkenet en morgen. I kan tro, det var bredt arrangement, der stod der foran mig. Det var helt vildt. Men han fortalte, at de har indført ritualer, og det holder de fast ved hver aften, inden de lægger sig til at sove. Så sætter de sig ved siden af hinanden på sengkanten med hinanden i hånden. Og så i de der. Og så synger de deres yndlingssang, inden de lægger sig ned. Og deres yndlingssang, det er et gammelt Dean Martin-nummer, der mig apropos hedder Memories.
Så slutter med one man, one wife, one love through life. Memories are made of this. Og den vil jeg egentlig meget gerne, vi slutter første afdeling med, fordi den er tilpas upolitisk. Der er ingen kanter i den, der er ingen, der får det dårligt over. Ingen får pausen ødelagt ved at gå og være sur eller noget som helst. Men til den, der får jeg hjælp af ikke bare Mendes, han kommer her, men Jane og Shane har også lov at være med. De er tilfældigvis hjemme. Det er jo lidt, vi giver det i en lidt anden form end min bror og hans kone. Jeg tror, der er lidt træet over, når de synger, men det er... Take one fresh and tender kiss at one stolen night of bliss. One girl, one the boy, some grief, some joy. Memories are made of this. Don't forget a small moonbeam folded lightly with a dream. Your lips and mine, two sips of wine. Memories are made of this. Then at the wedding bells, one house where lovers dwell, three little kids for flavor. Steer carefree through the days, see how the flavor stays. These are the dreams you'll savor. With his blessing from above, serve it generously with love. One man, one wife, one love through life. Memories are made of this. One man, one wife, one love through life. Memories are made of this. Memories are made of this. Tak skal I have, og god pause.